Årets største nyhed fra Aldi Box. Med vores nye tv-pakke får du nu adgang til alle Viasats kanaler. Kom indenfor i et paradis af serier, sport og film og oplev hårdtslående underholdning i liga for sig. Vælg en samlet løsning for Aldi Box. Udover tv-pakker med store fordele, får du også et knivskarpt signal og en lynhurtig fiberforbindelse. Til priser, der ikke ruinerer dig. Bestil allerede i dag på aldibox.dk eller få et godt tilbud på 70 30 11 14.